Halløj derude. I dag skal vi tale om diktatorer, eller nærmere bestemt, så skal vi tale om en bestemt diktator. For ikke så forfærdeligt længe siden, så kunne vi her på kanalen løfte sløret for nogle af de sådan lidt mere specielle facts om Adolf Hitler. Og sådan lidt i samme boldgade, så skal vi altså i dag tage et kig på en anden diktator, som er lige så kendt som Hitler. Dagens afsnit skal nemlig handle om Josef Stalin, som havde en lige så interessant personlighed som Adolf Hitler. Stalin han var Ruslands, eller Sovjetunionens svar på Hitler. Og fra år 1928 og frem til år 1953, der stod han i spidsen for et brutalt og voldeligt og terroriserende diktatur, som havde millioner af menneskeliv på samvittigheden. Utallige mennesker blev sendt til de uhyggelige Gulag-lejre i f.eks. Sibirien, som fungerede som både arbejdslejre og udryddelseslejre for statens fjender. Man anslår, at Stalin har mindst 20 millioner sovjetborgers liv på samvittigheden, men nogle kilder de estimerer altså, at det her tal er langt højere. Til trods for det, så bliver Stalin altså stadig set som en af Sovjetunionens største ledere blandt en betragtelig del af den russiske befolkning. Og vi tager altså et nærmere kig på ham i dag. Men inden vi går videre, så skal jeg selvfølgelig huske at sige, hvis du synes om det, vi laver, og godt kunne tænke dig at følge kanalen, så giv lige den der røde abonner-knap og den lille klokke ved siden af et klik. Det koster jo ikke noget, og så er du altså sikker på ikke at gå glip af kommende videoer. Men nu er det altså på tide at grave et spadestik dybere og lære den brutale diktator lidt bedre at kende med 7 ting, som du måske ikke vidste om Stalin. Vi starter i Stalins barndom, for den unge Josef Stalin han havde altså alt andet end en let start på livet. Gennem hele sin opvækst der var han vant til at få tæsk af sin far, som var alkoholiker. Og det var altså ikke det eneste, den unge Josef Stalins krop skulle udsættes for. Som barn led han nemlig også af en alvorlig omgang kopper, som efterlod nogle ret så grimme ar i hans ansigt. Derudover der blev han som 12-årig også udsat for en ret alvorlig ulykke, da han blev kørt ned af en hestevogn, hvilket næsten kostede ham livet. En større operation reddede så hans liv, men den efterlod også hans krop en anelse deform, da hele hans ene arm skulle rekonstrueres. Armen her den blev kortere end den anden, og også mindre bevægelig. Men den her lettere deforme arm, den blev altså hans redning senere i livet. Han blev nemlig vurderet uegnet til at tjene som værnepligtig under 1. verdenskrig, og det har altså formentlig været med til at redde hans liv. De fleste, der tjente som værnepligtige dengang, de blev nemlig sendt til den farlige front som nærmest menneskeligt skjold mod fjenderne, hvilket kostede ufatteligt mange russere livet. Inden Josef Stalin han fik skudt sin karriere i gang som magtfuld og brutal diktator, ja, så havde han faktisk andre karriereplaner. Stalins mor hun havde altid haft en drøm om, at hendes lille uskyldige søn skulle være præst. Hun anede dog ikke, at sønnen var en rigtig slagsbror, som ofte blev involveret i gadekampe. Stalin han ville dog ikke skuffe sin mor, så han begyndte faktisk at studere til præst. Og det gik faktisk så forrygende, at han kom ind på en af de bedste præsteskoler. Men da han på et tidspunkt begyndte at læse bøger om marxisme, så skiftede han drastisk mening og fik en helt ny passion. Han droppede straks ud af præstestudiet og erklærede sig selv for ateist, da religion jo ikke passer ind i den marxistiske ideologi. I stedet måtte Stalin finde et nyt job, som passede bedre til hans nye overbevisning. Og så blev han altså vejrmand. Som vejrmand der var hans primære opgave at måle atmosfærisk tryk og nedbør for et observatorium. Den her stilling den måtte han dog stoppe brat i år 1914, da han blev opdaget i at udføre marxistiske aktiviteter i sin arbejdstid. Han blev derfor anholdt og sendt i eksil i det fjerne og kolde Sibirien. Dengang Stalin han endte i eksil i Sibirien, der var han 35 år gammel. Men det afholdt ham altså ikke fra at blive forelsket, eller i hvert fald meget interesseret, i den kun 13-årige Lidia Pereprigina. Forholdet mellem Stalin og Lidia det blev set meget ned på af lokalsamfundet. Alligevel så blev Lidia faktisk gravid, ikke særlig længe efter de havde mødt hinanden. Barnet det var godt nok dødfødt, men senere blev hun altså gravid igen. Den her gang der var Stalin dog over alle bjerge og flygtede fra al ansvar. I stedet havnede han altså i favnen på en anden skolepige på 16 år. Han var altså på det her tidspunkt en ganske travl herre, som åbenbart havde hang til de helt unge piger. Ikke desto mindre så har de her affærer været en velbevaret hemmelighed, som først for nogle år siden, som for alvor så dagens lys. De få gange det har været fremme, der er det hurtigt blevet gemt væk igen, eller blevet benægtet og beskrevet som anti-sovjetisk vestlig propaganda.
Ikke desto mindre så blev dokumenter, der delvist beskriver forholdet, og også breve fra Lydia til Stalin, gravet frem af de russiske statsarkiver for nogle år siden af selveste KGB. Og på den måde kom Stalins forhold til de her ganske unge piger altså endelig for alvor frem i lyset. Som ung, der var Stalin en ret flot mand, og det var nok også derfor, han havde det så let med pigerne. Men til trods for det, så var han faktisk ret usikker på sig selv. De her kopper, som han led af som barn, de havde som sagt efterladt nogle ret grimme ar i hans ansigt, og han var også ked af sine lettere deforme arme. Det her var han særligt opmærksom på, når der skulle tages portrætfotos af ham under hans diktatur. Og hvis Stalin han ikke kunne lide de portrætbilleder, der blev taget af ham, ja, så frygtede portrætkunstnerne for deres liv. Stalin han havde dog lært nogle tricks til, hvordan han kunne forbedre de lidt dårligere billeder af ham. Han fik for eksempel fotograferne til at bruge en særlig metode under fremkaldelsen af billederne, så hans hud fremstod mere glat og pæn. Han havde også en god side, som han altid vendte mod fotograferne, når der skulle tages billeder af ham. Men det var altså ikke det eneste. Stalin havde nemlig også en anden metode til at vende fotografier til sin fordel. Det skete ret tit, at han blev uvenner med folk i de politiske kredse, han færdedes i. Og når det skete, ja, så var der kun én ting at gøre, nemlig at fjerne de her personer fra fotografierne. Stalin han vidste nemlig godt, hvor vigtige fotografier var som historisk dokumentation. Ved at slette de her personer fra fotografierne, så kunne han altså på en måde manipulere med historien, som om de her personer aldrig havde eksisteret. Ofte var det dog slet ikke nok at fjerne dem fra fotografierne. Meget tit så forsvandt de her personer på mystisk vis bagefter. De heldige de nåede at flygte ud af landet, mens mange de i stedet enten blev sendt i gulaglejre eller skudt. Stalin han var ikke bare glad for fotografiets mange muligheder. Han var også rigtig glad for film. Faktisk så var han nærmest besat af film. Derfor var der altid store biografer i hans mange huse til privat brug. Typisk så kunne man spore et gennemgående tema i hans yndlingsfilm. Han var nemlig rigtig glad for cowboyfilm. Hans yndlingscowboys det var Spencer Tracy og Clark Gable, og hans yndlingsinstruktør det var John Ford, som var kendt for sine westerns. Han var dog ikke særlig glad for at indrømme det. Ifølge flere kilder så havde han ofte kritiseret de her westernfilm en for en, og så senere bestilt flere til sin private samling. Man kan måske i virkeligheden godt kalde cowboyfilm for Stalins guilty pleasure. Men i lige så høj grad som han nærede en hemmelig beundring for westernfilm, ja, så var der altså også film, som slet ikke faldt i god jord hos Stalin. Han afskyede nemlig film, som indeholdt tungekys og nøgenhed. Og for fuldstændig at undgå at skulle se på dem, ja, så forbød han dem altså i hele Sovjetunionen i en lang periode. Nu bliver det straks lidt mere bizart, og jeg vil skynde mig at sige med det samme, at det her punkt, det er altså slet ikke veldokumenteret. Ikke desto mindre så kom det frem i flere nyhedsmedier i år 2005, at Stalin han havde intentioner om at skabe en hær af hybridmennesker. Altså en hær, der bestod af hybrider mellem mennesker og aber. Det lyder allerede her ret skørt, men hvad vi ved er, at Stalin i år 1926 havde udtalt, at han ønskede en hær med en uovervindelig mennesketype. En mennesketype, der ikke kunne føle smerte og ville være ligeglad med kvaliteten af deres kost. Samtidig skulle den her mennesketype være stærk til at kæmpe, men dum som en dør, så de let kunne manipuleres. Ruslands førende videnskabsmand inden for dyreavl, Ilja Ivanov, stod efter sigende i spidsen for det her projekt. Det lykkedes Ivanov at få opbakning fra det kommunistiske akademi i år 1929 til at foretage eksperimenter med kvinder og abesæd. Han startede i Afrika, hvor han forsøgte at inseminere en række chimpanser. Det her forsøg det virkede dog ikke, og skuffet måtte han vende tilbage til Rusland. Da han kom hjem til Rusland, der blev det besluttet, at mindst 5 frivillige kvinder ville kunne bruges til det her eksperiment. Men eksperimentet blev aldrig ført ud i livet, da den eneste abehan, der var i Rusland på det her tidspunkt, lige pludselig døde. Ivanovs mange mislykkede forsøg det gjorde, at han efterhånden blev upopulær, og i 1930 der blev han så arresteret og idømt 5 års fængsel. Senere så døde han så efter sigende af et hjerteanfald. Heldigvis kan vi sige, så lykkedes det jo ikke at skabe den her hybridart af en abe og et menneske. Og hvor meget Stalin han personligt var indblandet i de her forsøg, det er der ingen, der kan sige med sikkerhed. Det eneste vi ved, det er, at han jo altså havde udtrykt et stærkt ønske om en sådan menneskeart. Så er vi nået til det sidste punkt på listen, og den her kan man altså godt undre sig lidt over. Under sin tid som magtfuld og brutal diktator, der var der tilsyneladende mange, der mente, at Stalin han var en meget fredelig gut. Så fredelig, at han faktisk blev nomineret til Nobels fredspris. Ikke bare én gang,
men 2 gange. Første gang var i år 1945, og anden gang var i år 1948. Begge gange for at have været med til at afslutte 2. verdenskrig. I den her forbindelse skal det måske også lige nævnes, at han jo tidligere havde været venner med Hitler, som også tidligere havde været nomineret til Nobels fredspris, til trods for, at han var en rimelig ondsindet type. Men de her to blev altså dødeligt uvenner, da Hitler kidnappede og stod bag drabet på Stalins søn. Og ja, så skal vi selvfølgelig heller ikke glemme, at de to var i krig mod hinanden. Det kan selvfølgelig få en til at undre sig over de her Nobelnomineringer. Måske det var en anelse korrupt dengang, eller var man bare fuldstændig uvidende om de her mange millioner af menneskeliv, som Stalin, og for så vidt også Hitler, havde på samvittigheden. Uanset hvad, så vandt Stalin altså aldrig Nobels fredspris, men på trods af det, så anses han altså stadig som lidt af en folkehelt blandt især den ældre del af den russiske befolkning. Det var 7 ting, som du måske ikke vidste om Stalin. Der er meget mere info at grave frem om den sovjetiske diktator derude, og flere af de emner, jeg har været inde på i videoen her, ja, der er altså også endnu flere detaljer, man kan dykke ned i der, så altså, det kan jeg sagtens anbefale. Jeg håber, du synes om dagens video. Hvis du gjorde, ja, så kyl endelig et like efter den, det vil jeg blive super glad for. Og selvfølgelig følg kanalen her, hvis du ikke allerede gør det. Tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!